Her vil jeg lige vise, hvordan man strikker på kontinental og engelsk stil. Så kontinental stil, det er den, vi kender i Danmark, hvor vi holder garnhalen i venstre hånd. Ikke altid, vi snor den ikke altid så meget rundt om fingrene, som jeg gør, men det er jo bare personlig præference. Og så så strikker vi med højre hånds pind ind i maskerne, som sidder på venstre hånds pind. Så vi tager pinden ind under masken, det hedder strikkeretningen, og snor den rundt om garnet, som sidder over venstre finger, og trækker den med ud igen. Så op ind under masken, snor den rundt om garnet, bruger højre hånds pegefinger til at lige holde fast i den, og så trækker den ud igen. Og når det er lige mig, der slutter rækken af, og vender arbejdet om. Og så vil jeg lige vise dig, hvordan man så gør det med engelsk stil. Der holder vi så garnet over i højre hånd, og det hedder også nogle gange højrehåndsstrik. Og så bruger højre hånd til at sno garnhalen rundt om højre pind. Så vi sætter højre pind op under masken i strikkeretningen, bruger højre hånd til at sno garnet rundt om, og så trækker vi højre pind ud igennem masken igen. Så på mange måder de to strikkestile lige hinanden. Det er bare garnhalen, som sidder enten i venstre hånd eller i højre hånd. Her kan vi lige se, at jeg afslutter så den her række. Og vender den om. Så får man det her lidt riflede arbejde ud af det.